Christian, jeg tror, det var den der, du godt kunne droppe. Ej, er du syg i hovedet? Kan du ikke droppe den? Den går indad. Skal du køre indad? Kom nu, Mini. Du kan droppe den på rulleskolen. Kom så, Mini. Vældig. Venlig, kan du lige vente 2 sekunder, Mini? Sådan der, Mini. Du har hue på. Han gør det også, eller han gør det. Der er gået 1,5 minut. Mini, du kan godt. Fuck, det er sygt. Okay. Så optager jeg lige fra en anden vinkel. Nej, bliv der igen. Godt. Du sidder dårligt. Sådan. Den er du klar? Jeg er klar nu. Jeg kommer klar. Det var sådan et aftryk. Det er jo en grin, mand. Jeg kan bare ikke, ikke klare det. Prøv at tage den der, Mini. Der er ikke noget, du skal køre. Hvis jeg er Mini, det er Pro. Okay, er du klar, Mini? Det her, det... Nu røv. Prøv du gør det. Nej, jeg tør sgu ikke. For helvede, min røv. Hvorfor har du røven? Det er sgu da ikke min skyld. Du ser her deprimeret ud. Jeg har pludselig et aftryk hernede. Min røv. Du skal gøre det igen, Mini. Wow, fuck, så var jeg ved at vælte. Ja. Det er en dokumentar om skateboarding. Nej. Godt skate. Vent, prøv nu. Det er butt skating. Fuck. Bang. Butt skating. Eller vi kommer til, hvor mange views, den kan have. Jeg skal lave en butt skating view. Altså,